OL ændrer på meget. Her i Otsavoie blev tilkørselsforholdene radikalt forbedret, da der skulle holdes OL tilbage i 92. Dengang der kørte man på små bjergeveje, som blev totalt blokeret hver lørdag. Men i dag der hamrer man afsted på flyvende motorveje, som fører direkte op til Val d'Isère, Tignes og Les Arcs. Her i Garmisch-Partenkirchen var der OL tilbage i 1936. Dengang blærede man sig med at bygge verdens første togbane til skiløbere. Det tager altså 45 minutter at nå toppen, så bare fordi der har været OL i en by, så er det ikke garanti for strømlinethed. Det skal være i nyere tid. Wait on your front leg. Gør det aldrig. Bella donna. I need the money. Jeg ved godt, jeg har sagt det før. Super! Forza Italia! Tag det, børn! Ski, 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 ski!